Henrik, hør selv. Nej, tak til Amsterdam. Nej, Henrik, hør en fløjen. Jeg tror, vi er her alle sammen. Der er ikke nogen, der mangler nogen, vel? Nej. Det er fordi, der er lige nogle afbud, så er det jo gået lidt kuk i det her, og så er der en ledsager, der ikke kommer og sådan noget. Så det skulle stemme. Og så håber jeg, at vi får en rigtig god tur der. Det foregår på den måde, at når vi når frem, så skal vi alle sammen blive stående sammen og følges ind til restauranten, det hedder Madscenen. Og vi skal ikke have, altså vi venter med at betale entré, til vi kommer derind. Så vi går bare igennem ved indgangen, uden at stå i kø, ikke også? Yeah. Så siger vi mandagsbike, og så går vi ind i restauranten. Yeah. Og der må vi være i halvanden time og spise alt det, man kan nå, og drikke alt det, man kan nå. Ja. Og derinde, der får man turpas. Altså, der får man det bånd sat på, inde i restauranten også. Så det skal nok gå. Og så bagefter er det bare om at komme ud til alle de her forlystelser og hygge sig, og så vente på, at det bliver lidt mørkt, så vi kan se alle de der flotte ting og lys og sne på træerne, for selvom det er smelte. De har nemlig kunstig sne på. Så jeg håber, vi får en rigtig god tur, og så nu på vejen tilbage, så vil jeg lige prøve at se, om jeg kan samle nogle ledsagerkort ind, hvis I har sådan nogen. Det gør jeg lige her, når jeg går tilbage i bussen. Ikke også? Hvis jeg har dem klar. Skal vi se det? Ja, god tur alle sammen. Ja, det er Martin. Og jeg vil lige sige nogle par ord her. Og ja, hej alle sammen. Hej. Og jeg vil sige alle sammen sige tak fra Mandagsbak til fra Jørgen Pedersen og Lion Calling for donationen til busturen. Og jeg synes, det er super fantastisk, at vi altid kan holde den her dejlige tur, og at vi giver den fulde gas her om mandagen til Mandagsbak. Jeg synes, vi er så seje. Jeg kan næsten ikke, mit hjerte er altid med jer, og vi gør det så godt. Og men jeg vil kun sige, at jeg holdt kæft, hvor jeg elsker jer. I er så nogle skønne mennesker. Så jeg vil sige tak, fordi at, vi er stadig holder den her mandagsbike, og ja, I er nogle skønne mennesker. Og ja, det var faktisk det, jeg vil sige. Og jeg vil sige god fornøjelse til jer os alle sammen. Så. Vi skal have noget at glæde os til, er det ikke rigtigt? Jo. Det skal vi nemlig. Jeg gik lige ind og kiggede på menuen, som vi skal have her om en god time, når vi kommer derop. Og I kan godt glæde jer. Der er masser af salat. Så skal I bare høre, der er melonsalat og vegansk hvidløgsfløde med kerner. Så er der også bagt sæsonfisk med urtemayonnaise og krydderurter, Peter. Der er ærtepuré, hasselnødder med flere urter. Så er der sørme også spinattomat med salat og rødløg. Der er cæsarsalat med parmesan. Men nu begynder der at ske et eller andet her, kan jeg se. De varme retter. Stik sæsonens grøntsager. Ej, okay. Nu kommer den. Citronstik kylling. Langtidstilberedt kald. Barbecue marineret nakkekam. Så er der stikte kartofler. Og så er der bagte søde kartofler med honning. Der er pebersovs, aioli. Der er en masse klassiske døbelser til pomfritterne. Og så er der til dessert, tag selv isbar med drys, sovs, skuff, fløde, kartofler og vafler. Er det ikke dejligt? Jo.
Nå. Jeg skal bare høre, om I har det godt. Ja. Det er godt. Kristen, er jo desværre strandet i Holland. Holland. Ja, det lyder lidt underligt, men han var over i England og se fodbold. Og så skulle de tage et tog ind til lufthavnen, men så kom toget for sent. Han så faktisk det fly flyve, som han skulle have siddet i. Men nu er de på en eller anden måde endt i Holland, og så tager de tog hjem dernede fra og kører forbi Hamborg og ser en fodboldkamp, for det ikke er løgn mere. Så han er på vej hjem. Jeg skal helt sikkert hilse fra ham. Jo. Ikke om? Jo. Der er én ting, I lige skal hjælpe mig med, og så skal I klappe rigtig højt lige om lidt, fordi der er én person, der har gjort en kæmpe forskel for at få det her til at fungere. Selvfølgelig Lions Club som Mart, og tak for den flotte tale, du lavede, min ven. Ja, tak. Men Iris gør et kæmpe arbejde for at få det hele til at fungere. Så skal vi ikke lige klappe sindssygt højt for Iris? Tak, Iris. Tak for dig, og tak til jer alle sammen. Og Ole, hvor lang tid er der cirka igen, til vi er i Aarhus, tror du? Aarhus. 45 minutter. 45 minutter, og så finder vi en parkering. Og så er vi næsten på vej, så en god time, venner. Så kan I godt glæde jer. God tur! Ja. Hej og velkommen herinde på Wicked Mantis Hus. Og like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Hvad så? Ja, jeg er i Tivolis i Aarhus. Vi alle sammen følger IS her. Vi skal følge IS, så jeg kan ikke snakke så meget. Så, så flot. Hey Martin. Det er lige varme hænderne, det. Hold, ja, de har lige brug for noget varme, jo. Ja. Ja, jeg kommer lige, jo. Vent, jeg kommer nu. Skal jeg lige prøve at hælde mine fingre i? Nej. Prøv at komme herop. Martin. Kan du mærke det? Ja. Så skal vi ind og spise inde på madscenen, og vi har fået turpas. Der står nyd friheden. Rigtig fedt, det er sådan en regnbuesfarve. Jeg kan godt lide den. Rigtig nice i år. På sidste år, det var sådan noget plastik eller sådan noget papiragtigt sidste år, hvor det bare var gul, tror jeg. Så nu skal vi ind og spise og have noget rigtig god mad, inden vi går virkelig i gang inde på TV Friheden i Aarhus. Så lad os komme ind og få noget god mad. Godkend! Woo! Romantisk! Så får man lige en raspberry and peach calling øl. Smag af, selvfølgelig af hindbær og fersken. Ja, det er en øl.
med frugtsmag, kan man sige. Det smager rigtig, rigtig godt. Jeg har fået det før en gang. Man kunne få det i Kolding nede i byen et eller andet sted. Man kunne ikke lige huske hvor, men den anden gang jeg får det, den er rigtig god. Lidt ønske, de havde Ringbergen, men det har de ikke. Så må man nøjes med det, der er næstbedst. Skål. Så var jeg lige oppe og prøvede piraten. Den var rigtig hyggelig at gynge lidt med. Det var en hyggelig tur. Jeg går selv her i Tivoli Friheden. Der er ikke rigtig nogen, der gider at gå med mig. Dem jeg var på hold med. Eller spænding med hedder det. Så jeg går helt selv. De havde en ledsager. Og de havde en hel del, de skulle gå med. Så ja, men det havde været hyggeligt at lige prøve den. Men jeg kunne godt savne lidt af at gå nogen og blive lidt motiveret og prøve nogle ting. Jeg synes, det er lidt svært, når man går selv. Faktisk så vil jeg hellere bare gå rundt og tage nogle billeder og videoer og ikke rigtig prøve nogle ting. Men alt andet vil jeg da gerne prøve på et tidspunkt. Jeg tror, jeg skal op og prøve tajfunen heroppe. Tror jeg. Jeg ved ikke lige nu, men det kan godt være, at det er det, jeg skal prøve. Det er også sådan en lille hyggelig tur. Som I ved, var jeg oppe og prøve sidste år, eller var i forår, oppe i, hvad hedder det nu, den der, efter det der skete der, så der har de revet det ned. Og hvad jeg kan se nu, så er det sgu da blevet til en hoppebowl, hyggeplads dernede. Så de har lavet om på det. Lad os kigge lige, om der er mange i kø, der skal op og prøve den. Skal vi? Skal vi op og prøve den? Det skal vi da. Så der er ikke så mange kø, så det skal vi da. Ja. Op og prøve tajfunen. Så har vi været, jeg har været op og prøve tajfunen. Rigtig hyggeligt. Altid en god klassiker, den der. Uha. Det er virkelig sjovt at prøve den. Hvad er det næste, man skal prøve? Hvad hedder den? Jeg kan ikke huske den. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg går lige hen og kigger, hvad den hedder. Men det var hyggeligt at prøve tajfunen. Selv faktisk for første gang. Den hedder Svinggyngerne. Svinggyngerne. Så det bliver sjovt at være med. Så lad mig komme der op og svinge rundt med mig selv. Så fik man prøvet Svinggyngerne, og det var rigtig, rigtig fedt. Og jeg ved faktisk ikke, hvad jeg prøver nu. Jeg tror, det er næsten alle dem, jeg har lyst til at prøve.
sådan set. Jeg vil ikke prøve, hvor man kommer op og så hurtigt ned. Det er lidt for vildt for mig. I kan godt huske sidst, mig og Isbjørn var med. Det var faktisk 3 år siden. Det er så vildt. Det er virkelig... Så jeg ved ikke, hvad ellers. Skal jeg bare gå rundt og kigge nu? Så jeg ved ikke. Ellers så er det blevet rigtig flot her, når mørket begynder at falde på. Så ja, jeg tror bare, det var det. Jeg ved ikke, om jeg skal købe en lille souvenir her. Det kunne være hyggeligt, men jeg ved ikke, hvad det skal være. Nå, lad mig komme videre. Så er der en anden ting, jeg har overvejet at prøve. Pariserhjulet. Den skal man da op og prøve, det skal man da. Den er så hyggelig. Det er en must, hver gang man har. Og der er heldigvis ikke så mange i kø. Så den tror jeg, eller hvad? Ja, den skal jeg op og prøve. Det var jo også sidste gang, jeg var her. Så lad os gøre det. Så får man en varm kakao og med skumfiduser og chokolade over træk på, krymmel på. Det er ved at slutte af, så der var ikke længe til, at vi skal med bussen igen. Det har været hyggeligt, og der er masser af dejlige lys her. Nu man kan se det virkelig, at det fremkalder efter mørket falder på. Nu må vi se, hvad der ellers sker her i den sidste minutter her. Så er vi på vej hjem igen, og det har været rigtig, rigtig hyggeligt. Ja, ikke? Jo, man. Og der er ikke så meget lys i bussen, så jeg bliver nødt til at lommelygten på min telefon. Men jeg vil sige tusind tak, I så den her video. Håber, I kunne lide den. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Man's Crew. Til vi ses igen. I skønne mennesker derude. Hej hej.